Nobby Löser Lieninger, Kevi aus Galvi, Bruhe Reilen, Advimo Lecke Liemait Till, Trecke Liemait Fra, Organge og Dividere med Liemait på begge sider af lighedstegnet. Jeg viser her et eksempel, hvor vi ganger. X fjerdedele er lige med 2. Vi har en ligning, og vi skal finde ud af, hvad x er. På venstre side ser vi, at vi skal dele x med 4. Husk, at Brøkstein betyder division. Når vi deler noget med 4, og også ganger udtrykket med 4, så vil firtallet opløse sig. Derfor ganger vi her med 4 på begge sider af lighedstegnet, fordi vi på venstre side så har x tilbage. Jeg laver en streg til højre for ligning og skriver, hvad jeg nu vil gøre i næste skridt på begge sider af lighedstegnet. Jeg vil gange med 4. Husk brøkregnereglen, at når man ganger en brøk med et helt tal, så ganger man det hele tal med brøkens tæller, og man beholder nævneren. Det vil sige, vi får x ganget med 4. X er jo tælleren i vores brøk. Og nævneren fra brøken x fjerdedele beholder vi. Er lige med 2, som vi også skal gange med vores 4-tal. På venstre side ser vi nu, at x ganget med 4, divideret med 4, jamen det må give x. Fordi 4 delt med 4, det giver 1. Og x gange 1, det er x. Vi siger også, at 4-tallet her bliver ophævet. Vi kan markere det med en streg. På højre side får vi 8, og dermed har vi løst vores ligning. X er lige med 8.